Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg ikke på det. Anders, prøv at høre. Det bliver kæmpestort i 2020. Det er alle de store gør det. Det er Ian McKellen, det er Taylor Swift, det er talkshowvært James Corden, han gør det også. Og da, så gør jeg det også. Det føles ikke rigtigt der, det gør det ikke. Anders, det bliver skide godt. Standby. 3, 2, 1. Værsgo. Det er blevet 2020. Det er sæson 20. Velkommen til katholdet. Står du katholdet? Jamen, det gør jeg ikke, det her. Altså. Det er vildt godt, Anders. Prøv også lige det med poten. Du er en lille miskat. Det virker ikke. Jeg er ked af det. Det kommer ikke til at virke. Det bliver rigtig godt. Prøv lige at lege med den her også. Prøv, jeg er en voksen mand. Jeg skal ikke lege. Jeg skal ikke. Jeg er en voksen mand. Vi tager det, som vi plejer. Kan jeg få mit jakkesæt? Skal lige en størrelse op, faktisk?